Hej til YouTube, så er vi i gang igen. Vi er sammen med min ven Christa, som er flyttet og har fødselsdag, så dette er en fødselsdagsspecial. Hej Christa. Hej. Hvad skal vi lave i dag? Vi skal spille det der, hvor man hopper og danser og sådan noget. Et danseparty? Ja, det tror jeg. Ja, det bliver sjovt. Lad os udforske verden. Lad os udforske det. Sådan er det jo. Okay, vi skal lige finde en god en her. Ja, hvor fuck bliver du af? Ja, de her. Okay, kan du se den der, hvor der? Nej, det kan jeg ikke nu. Altså, vi skal lige have fundet et spil, så finder vi den. Nej, det gør vi ikke. Nej jo. Vi finder lige en spil. Vi tager nummer 1. Den første? Ja. Og så er vi inde i nummer første. Vi skal lige have stemt, hvad for en vi skal hyre. Vi skal hyre... Kan man kun være dem i glas egentlig? Nej, det er de nye. Nej, du vil, men... Vi tager Razer Sharp. Hvad er det for en? Pika. 20. Hvad er det for en? Det er... Jeg kan ikke vælge igen. Den hedder bare Razer. Hvem er det? Hvem er du? Hvem er det? Vi har spillet det her før. Og det var vi ikke særlig gode til. Nej, jeg er den, der døde første gang. Nærmest hele tiden. En gang, der døde jeg faktisk på første forsøg. Der bliver jeg ked af det. Flot. Ja, det ved jeg ikke, om jeg gør. Hey, der var Tails. Fordi at Martin, han synes, at grå, det er blå. Ja, sådan er det. Hvor er du nu henne? Christa, du må ikke forlade mig. Jeg hopper rundt og ligner en kænguru. Du... Pika-pi. Så starter vi. Nej. Okay. Hvad farve er vi? Vi er... vi er op. Nej, vi skal stå her. Ja. Der forsvandt mange. Der forsvandt 2. Det er altså ikke særlig mange. Nå, her er vi stående. Nå, jeg blev bare her. Jeg håber, det er den rigtige farve. Nej! Det var det. Hvad? Oh my god! Hvad fuck skete der? Okay, Oh my god! Nu går vi altså tilbage og finder et nyt. Oh my god! Nej, kan vi lige skal blive? Nej, vi finder lige dernede. Det var lidt for sært, synes jeg. Og vi er klar igen. Ja, det er vi jo. Lad os lige se, at vi filmer. Christa! Ikke forlade mig med alle de der mennesker. Jeg får klaustrofobi. Hvor er det nu, Anne? Der var det. Ikke forlade mig. Vi skal lige stemme. Jeg tager den aller sidste. Ja, det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt, det der, vel, Christa? Christa, det gik ikke så godt, vel? Det gik ikke godt. Hvad var det for noget? Vi valgte jo den rigtige farve, gjorde vi ikke det? Jo, det tror jeg. Ja, men det lignede altså den. Lad være med at bruge hype. Det må vi ikke sige jo. Kun når vi skriver på min blog. Hvad? Kun når vi skriver på min blog. Vi starter om 10 sekunder. Er du klar? Nej, jeg kan ikke følge med. Jo, du kan. Er du klar? Det ser altså ikke særlig godt ud, den der. 1. Jeg tror altså min lægger, for der står, at der er 9 sekunder. Min, jeg er inde, det er du også. Gul. Gul. Okay, min er lægger altså. Okay, du spiller... Jeg døde. Jeg er inde! You are sending to make packets. Er du hacket? I don't know. My fucking god. I don't hope that. Orange. I don't like hackers. Hallo, vi bliver altså nødt til at prøve Death Run bagefter, når du er færdig. Ja. Jeg er ikke død endnu! Er du ikke? Nej. Eller han lyver, ikke? Nej, jeg lever sgu stadigvæk. Jeg vil give et like, hvis Martin han lyver. 2 emulerer. Nu håber jeg, at alle de siger, du lyver. Så får du sådan en like. Jeg lever endnu! Hvad? Jeg lever endnu! Der er så mange farver. Hallo, vi skal altså også prøve Gravity i den her video her. Oh my god! Der var ikke elimineret! Han har hoppet! Grøn, der. Ja. Forsvandt der nogen? 1. Er du smøg?
Jeg keder mig lidt, fordi Martin, han sidder bare og snyder. Jeg snyder ikke, bare fordi du taber. Hvad? Hallo, det er mig, der er fødselsbarnet. Hey, jeg lever endnu! Nej. Jeg nåede det! Oh my god! Nej! Nå, vi tabte. Nå. Vi går lige til det andet spil, skal vi ikke gøre det? Vi skal under lavaspanden nu. Ja. Forkert, den der. Og så skal vi i lavaspanden. Du skal prøve på at løbe parkour med mig, og jeg er i hop 1. Lavaspanden. Death Room. Så er vi i Death Room. What the fuck? Hvor er du henne? Jeg er i hop 2. Jeg er i hop 1. Jeg hopper til hop 1. Det skal vi hoppe 1. Sådan der. Hvor er du henne? Hvor er du? Jeg har med. Du er der. Du skal også se noget kærlighed. Så stille. Nej, jeg mangler ikke noget. Så stille. Nej, gå væk. Jeg kan ikke lide monstre. Nej, du skal bare have noget kærlighed. Nå, skal vi gå i en hop? Der er ild i dig. Nå, hvad fanden. Nå, skal vi gå i en hop? Ja, hvilken en? Vi tager nummer 9. Okay, så skal vi stemme. Så. Nu skriver du bare skråstreg vote. Og skriver du nummer. Hvis jeg var dig, så vil jeg tage... Jeg tager nummer 4. Okay, 4'eren. Jeg mener faktisk, den er fucking svær, men okay. Jeg ved ikke, hvordan det her spilles. Jeg ved kun, det er parkour. Jeg er så ens parkour. Det er også. Men det er bare mærkeligt, fordi det siger alle, at de er dårlige til parkour. Og det værste er, at dem, der siger, at de er dårlige, de er faktisk gode. Jeg er dårlig. Jeg falder nærmest ned hele tiden. Og det er... Hey, nummer 4! Ja, det er også den, der er blevet valgt. Hvornår får vi den? Hvornår kommer den på? Kom så. Vi gør den jo om 20 sekunder. Så kan du bare lige hoppe rundt og ligne en spasser, ligesom mig. Altså det vi som plejer at gøre? Hvad? Det vi plejer at gøre? Jeg ligner ikke en spasser, jeg ligner en prinsesse. The map ice er valgt. Oh my god. He nil. Ved. Nå! Kæft, man. Om 10 sekunder. Nej, det står... Hvad? Min lækker sygt meget. Okay, nu får du sådan en præsentation. Og jeg kan lige tjekke Snapchat, men... Jeg kan ikke se noget. Oh my god. Oh my god, jeg forstår ikke det her. Upgrade. Okay, alt det her, du kan se, det er sådan nogle baner, du skal igennem. Og der kommer forhindringer, som man gør til, at du dør, og man har sådan 5 forsøg eller sådan noget. Ja. Ja. Okay, nu kan vi godt gå. Bare tomt. Og hvis jeg vil dig, så vil jeg stå og vente lidt her først. Fordi at folk, de kan godt lide præcis, jeg vidste det kom. Nej, men har kun 2 liv. Ej, det kan de jo ikke mene. Det skal være muligt. Ej, jeg har allerede brugt min første. Det er jeg også. Det er altså ikke så godt, det her forældre. Du må ikke blive skuffet. Det her, det bliver sådan en lortevideo igen. Sådan der. Yeah, jeg er igennem første. Nå! Ej, jeg er død. Nej, Christa. You're now spectator. Er du igennem først? Jeg skal ikke gå og lure Martin her. Nej! Jeg er død! Du tager død. Jeg er lige ude. Hey, nej, det er jeg sgu ikke. Fuck, der kommer en mega zombie her. Fuck, hvor fed en. Hey, jeg er ikke ude. Hvad fanden var han? Aha! Nu kommer der. Pas på, mand. Bare hop. Jeg ved ikke, hvad du skal. Bare hop ned. Okay, kør. Kom nu. Du skal vinde det her, jo. Jeg prøver. Løb.
Okay, pas på her. Du skal jo tænke på, at de kan jo godt finde på at gøre alle mulige ting, så I dør. Okay, så er det på kur. Kom så. Woo! Sådan. Det der, det er fucking svært. Du skal hoppe på det der. Hvorhen? På det der grønne. Du skal hoppe, og så op på det andet grønne, og så op igen, og så op, og så op. Og du døde. Ja. Er du også skudt der? Ja. Okay, kom så. You can't do this. Nej. Er du ikke død nu? Nej. Nej, hvad fanden? Jeg har 6 tilbage. Hvordan fanden kan du det så gøre? Jeg havde kun 2. Vi starter nok kun med 2, men hver gang vi går igennem en checkpoint, så får vi mere liv. Er det rigtigt? Ja, Hvor har du pis. tilbage nu? Jeg har 4 liv. Hvor fanden var du henne? Hvad er det der? Oj! Hvad? Hvad fanden? Ej, de 3 første er fundet. Nej, Pis. hvor er han grim, ham der vandt, man. Kæft, han er grim. Og så er en kappe på. Ja, fucking gay. Bøsse. Nej, det er ikke engang en kappe. Oh my god. For hvor var vi dårlige, det gider jeg ikke igen. Ej, de gider jeg selv ikke. Det var altså et dårligt spil. Vi tager lige noget andet. Okay, Vi har lige lidt efter hinanden. Jeg bliver væk fra dem. Nå, vi skal derind. Gravity. Jeg er Gravity. du kan tage den der orange. Oh my god. Ja, jeg skal tage en orange. Skal jeg ikke? Nummer 9. Jeg tager den, der hedder restaurant. Nej, jeg gider ikke restaurant. Nej, du skal jo gå ind på den der med... Oh my god, Martin. Jeg er inde på... Nå, der er den. Den hedder... Sleeper Roll. Den... Hvad? Det er en tosse, der holder en kage. Nej. Fuck, så. Hvilken hop er du i? 4. Okay, kom lige ind. Okay, hvor fanden er han? Jeg hopper, jeg er lige bag dig. Der. Okay. Se her. Det er dernede, Der vi står ikke kan finde Gravity. hinanden. Martin, der står Gravity. Nej, det er fordi, du sagde orange. Jamen, det var fordi... Hvilken en gik du ind på? Jeg går ind i den grønne. Okay. Det var fordi, at du skulle klikke ind på manden, og så skulle du vælge den orange blok. Nå, nej, den er rød pis. Hvad? Nåede du det ikke? Nej. Nu kan jeg gå ind. Oh my god! Nu er jeg inde. Okay, hvilken en gik du ind på? Jeg er inde på den nu. Nej, fordi nu gik jeg ud. Nu er jeg ude igen. Hvor er du? Jeg er inde i hop 2. Det er jeg også. Jeg står samme sted. Hvad for et sted? Altså... Hvad for en Okay, grove? Vi går ind i nummer 13. Super, vi er begge to i en 13 nu. Ja. Jeg er lige bag dig. Okay, hej. Okay, hvad handler det om? Det ved jeg sgu ikke. De gider ikke engang læse det der. Det her, jeg skal nok forklare. Det her, det går ud på, at vi skal falde ned, og så skal vi ramme vandet, fordi hvis du rammer alle forhindringerne, så dør du. Ja, jeg skal lige se, hvordan er det nu, man sætter ens op, den der ned. Nå, det gider jeg til nu. Det kan jeg så ikke huske. Det må jeg undskylde. Hey, så skal vi stemme. Nej, det skulle vi ikke. Nej, vi skal ikke stemme på. Okay, det her, det er som sagt, du dropper. Du skal bare ikke røre alle de der væg og sådan noget, fordi så... Nej, ikke det! Nej. Jo. Nej, det gør så ondt. Jeg dør. Har du lykkes dig at komme ned nogensinde? Nej. Tre. 2. 1. Nej, jeg døde. Hvad fanden? Ja! Er du nede i bunden? Jeg er videre. Nej. Fucking svært. Jo, fuck! Nej! Nej, Christa! Ej, den her er svær jo. Oh my god. Det er til lige den røde, der jeg ryger i, tror jeg. Hey, jeg overlevede. Ej, nej. Nej!
Nej! Hvad Nej. er det her for noget? Det skal jo ikke til at reagere på. Au. Jeg døde også nu. Jeg synes, vi er helt til en dør. Hvad kæft, hvor I ringe til det her. Står den først, når nogen, der kommer ned til bunden? Det stopper, når nogen har gennemført det. Ja, jeg videre, man. Okay, der er en, der allerede har gennemført. Shit. Så fordi han har prøvet den før. Ja. Ej, det er irriterende, jeg kan se chatten. Nå, der er en Det er det også her. Jeg prøvede det med at gøre sådan lidt mindre. Au. Du kan ikke se det. Du har ikke lov. Nej, jeg var næsten i bunden, tror jeg. Load! Jeg kan ikke se, hvordan jeg skal lande. Nej! Okay, jeg tror, det er lige før, det var mig, der skulle filme det her, hvis du filmer det. Ej, den der chat, der er pisse irriterende lige nu. Eller det er jo pinligt for dem, der ser din video, det her. De skal bare vide, at jeg ringer til noget. Ja. Nej! Skal jeg være ærlig at sige noget? Hvad? Jeg tror, jeg allerede det ved. Jeg er død. Sjov. Nej! Jeg kunne se bunden! Nej, du er tæt på det der. Hallo, jeg vil på det leaderboard. Det vil jeg også. Det kommer du fandme ikke. Det kommer an på, hvilket level du er, eller hvilken bane. Er det den første endnu? Er der flere baner? Ja, der er 5. Nej! Hvilken? Du har et halvt minut. Skønt. Nej, jeg troede det var vandet, så er det bare en mere forhindring. Er du ikke god til det her, meget? Nej, jeg stinker, mand! Nej, det er det svar! Nej, hvis der er en, der fucking får den ud, og lidt fuldst. Martin, Ja, ved du hvad? nej. Jeg tror ikke, vi skal spille det her igen. Nej, ikke når vi er så ringetid. Nej! For helvede! Ja, det er typisk. Game over. Gennemfører man, når tiden er sluttet. Nej, så nu kan jeg gennemføre dem. Nej, jeg går næsten til bunds. Vi tager ikke det spil der igen. Vi gider altså ikke spille den der igen. Hvad skal vi spille? Vi er tilbage igen. Ja, det sker nok mange gange i den her video, tror jeg ikke. Jeg har... Hold kæft, hvor er vi dårlige. Hvor er jeg dårlig. Hvor er du nu henne? Okay, gå ind. Hvor er du? Jeg stopper. Der står en splitter nøgen mand. Hallo, kom. Seriøst. Der var du. Ja, kom. Vi skal finde en. Tag det nummer 26. Ja. Nej, kan jeg ikke. Er den fuld? Ja. For helvede, hvor er du langsom, mand. Nej, fordi jeg kunne ikke nå at trykke den. Jeg skyndte af. Ud igen. Er du der? Så tager vi nummer... 15. Jeg er inde. Vi nåede det. Ja! Okay, det er jo bare gemmeleje, det her. Husk det. Er det gemmeleg? Det er gemmeleje. Så skal man... så er der en, der fanger den, og så skal du bare gå og smadre alle de andre. Så kan jeg gemme dig for de andre. Nå, er vi i gang, eller hvad? Nej. Du skal vælge... vi skal vælge en blok. Gå ind under kompasset, og så vælger du den blok, du gerne vil være. Hvad fanden skal vi være? Jeg vælger egetræningsplanker. Det er også. You will be an wood block. jeg har dræbt 4. Okay, kom så er du fandme med at gemme dig. Kom så. Gem dig. Ej, for helvede, det er noget pisse, det her. Okay, gem dig, kom nu. Det er et lortested, det her. Hvor lang tid har vi? Indtil 10 sekunder. 10 sekunder! Ja. Hej. Jeg har fundet et godt gemmested. Så er det bare om at lade være med at bevæge sig. Fuck, det er lortested, det her. Jamen, så kan vi jo snakke imens. Ja, det kan vi nemlig. Nå, jamen, hvor har du gemt dig? Jeg er gennem, er det dig, der fanger? Nej. Hvem er fangeren? Det ved jeg ikke. Nå. Bluebug.
Lootblock over. Der er 2 seekers. Ja, det er der nu. Ej, det er ikke så godt, hvis man skriver ned i chatten, fordi så har de jo en idé om, hvor vi er. Kan du se, der står short seeker? Ja. Ja, det er ikke så godt. Jeg skriver heller ikke noget. Og lige kom jeg til. Ja, det kunne jeg se. Kameleon. Hallo, Magician. De De er ikke set. De er ikke engang i nærheden af mig endnu. Jeg tror selv ikke, de er nærmere. Jo, der kræftede med en der, mand. Oh my god, det er det til at spille. Jeg har været i live i 1 minut nu. Way! Nej, for helvede! Så stille. Stay stille. Du er tæt på. Det er ikke så godt, det her. Han har ikke fundet mig endnu! Fuck, jeg overlevede! Han er lige ramt forbi mig. Er du også ramt forbi? Nej! Jeg kan smadre de andre. Okay, jeg skal være i lige 3 minutter nu. Men det handler om ikke at bevæge sig bagefter. Oh my god. Det er ligesom rigtig gamelej det her. Det er sjovt. Jeg skal passe på. Jeg tror, at det her ikke kommer til at tage lang tid, før de finder mig. Hvor er du henne? Er du også fanger? Nej. Jeg er ved en pool. En pool? Ja. Og de er tæt på Jeg mig. render lidt rundt. Jeg skal De er tæt på mig. Der er 16 skjulte tilbage, og de skal finde os inden for 2 minutter og 16 sekunder. Og de har ikke set mig endnu. Ej, pisse, jeg døde. Nej, nu er du fanger! Hvad så, Martin? Ej, jeg kan ikke komme ud igen. Du er også sikker i livet. Nej! Hvad nu? Døde du? Jeg er blevet fundet. Jeg er lige tænkt på, at jeg skal have 2 i hånden. Hej Christa. Welcome. Så, nu er det også du til at finde. Er det ikke? Get ready to seek. Okay, der er... Okay, er du klar? Ja. Jeg kan ikke komme ud. Nej, ikke endnu. Der er stadig en blok. Ja. Det er nej, det er du ikke. Jeg kan godt se dig. Jamen, den viser så. Nu er jeg ude. Come Marion. Ja, det er jo. Na. Come. Ej, hvor klamt. Man kunne også gemme sig udenfor. Og det handler bare om at passe sig så godt ind i omgivelserne som muligt. Fuck, det er et lortested, der er nogen, der har gemt sig, mand. Der er simpelthen nogen, der har gemt sig lige midt inde i et lokale. Så nogen fik den skøre, det har gemt sig det samme sted, som jeg gjorde. Det ved man aldrig. Nej, vi har 30 sekunder til at finde 2, mand. Jeg så bøvser. Ej, vi må ikke tage så grimt. Kan du ikke lige med mig om det? Jo, du må ikke tage så grimt. De skulle gulv heroppe. Jamen, jeg kan ikke finde dem. Hvad kæft, jeg er dårligt til det. De skulle. Nej, vi tabte, Martin. Ja, vi prøver lige igen. Ja, det er sjovt. Okay. Jeg er 50.
Jeg vender stadig på, jeg kommer ud. Sådan. Hvis du krammede mig, ville jeg knuse dig tilbage. Vi tager nummer 27. Det nåede jeg ikke. Den er stadig kørende. Jo. Er du inde? Ja, for helvede. Ej, Nå, det er så grimt. hvad er det her lige? Jeg har ikke musik. Har du ikke Ej, musik? du skal skulle stemme, man. Vote 6. 6! Så 6. 6. Okay. No, please vote 4. Nej, du er gay. Ikke 4. Du har ikke engang selv stemt på den, dude. Der er stemt på 6'eren. Ja, det er godt. Skal du også. Det Hotel. er også godt. En god. Så skal vi vælge en blok. Hvad for en vælger du? En beacon. Jeg tror altså, jeg vælger... Vælg også beacon, for så kan vi stå ved samme sted, cirka. Okay, det har jeg også gjort nu. You will be an beacon block. Thank you. Fuck. Jeg tror, 30 sekunder til igennem. For kæft, det er en lort, det der. Okay, hvor fanden skal vi være hen? Nej. Okay, det er et lortested, det her. Ja, især for beacons. Man bare finde et eller andet sted, hvor man ikke kan se dig. Hvor lang tid er det? 10 sekunder, 10 sekunder. Ej, men det skal være en anved. Herinde. Står vi det samme sted? Nej. Det er godt. Sådan her. Wow. Vil du ikke lave en kop te til mig? Jo. Det var tæt på. Hun var en lock. Jeg står inde i sådan en tårn. Jeg står nede i sådan en tårn nede i bunden. Og kæft, det er et dårligt gemmested, jeg har, mand. Jeg står bare lige midt i dit hul. Ej, jeg kan se en, der render rundt herovre. Det er så godt. Jeg tror altså, jeg er lidt fucked. Martin. Ja. Hvis jeg dør nu, ikke? Ja. Så kommer du til min begravelse, ikke? Jo. Hvorfor fuck? Gå nu fucking ud, mand! Stå herinde. Der er 4 fanger nu. Der er en craft table. I'm a beacon. Hvorfor fanden indrømmer du det, din idiot? Jeg kan slå de andre nu. Jeg tror altså, jeg er god her. Jeg er ikke blevet fundet endnu heller ikke. Hvor er du henne? Der er også sådan en Seeker Killer. De kiggede på mig i går, og så løb han bare videre. Er han dum, eller hvad? Fuck. Puha. Ej, det er altså nøjeren, det her. Eller folkens, der ser det her, ikke? Ja. Man bliver lidt paranoid, når man hører den der... Dem, der ser den her video, ikke? Hvis I er vant Nej, jeg er død! Hvis I er vant til at skyde i bukserne, ikke? Når det er, at I er ved at blive bange eller nervøs, så skal I ikke spille det her spil. Det er så griner. Døde du? Nej, døde du lige derhen! Kunne du Nej. se det der gule tårn, eller hvad? Nej, jeg kan ikke se noget. Oh my god. Ej, jeg kan godt lide folk, de tror det her det er sådan en udkigspost, hvor der er signallys eller sådan noget. Og jeg står bare herinde, og så er det bare mig. Det er så godt. Og kæft, jeg har et godt gemmested. Hvorfor gemte du dig heller ikke herinde? Altså, det gule tårn. Ja, det er sådan en gul tårn med sort i og sådan noget. Og hegn. Eller lad nu være med at fange mig. Please, Martin. Der er jo flere af de gule tårn. Er det? Mm. Fordi dem, du tænker på, det er altså kraner. Er det en kran, det her? Ej, det tror jeg altså ikke.
Jeg er her. Du er lige forbi mig. Jeg er herinde. Nej, Martin, ikke derinde. Det der gule noget, der er her. Ja, den Lad der. være med at tage mig. Lad være med at tage mig. Au! Lad nu være! Ej! Ej, hvor er I sammen? Hallo, jeg nåede så lang tid. Ja, det gjorde jeg også. Ah, der var en! Ej, hvor er du klam, mand. Ej, jeg hader jeg dig. Jeg troede, vi var venner. Hallo, giv mig lige ret i, at Martin han er træls. Nå, for fanden, det var sgu da en kran. Ja, det var sgu en kran. Fandme en flot kran. Tror du også, hun er god? Det er så et lortested med en spawner, men okay. Det har jo ikke en skid med et hotel at gøre. Der er mange beacons også. Okay. Okay, der er fandme mange her. Der 34 sekunder. Der. Ja, det er godt. Bango! Bango. Nå, her. Det er fordi, jeg har fundet 2. Du sagde ikke noget om, jeg ikke måtte bøves. Nej, det må du gøre. Nej! Yay! Vi vandt! Yay! GG. Vandt vi? Ja, sikkert er vendt. På grund af vi... Den sidste, det var en diamantblok, og ham rendte vi bare sådan efter. Det var helt flot, vi var. Vi skal lige have en spil mere. En mere. Ja. Vi tager nummer... Jeg er inde i hop 3 eller 2. Hop 2. Der er ikke nogen hop 2. Nå, det er jeg også. Jeg er inde i height 3. Anskilt. Hvor er du henne? Er du her? Så på det. Void. Nej, hvilken en er du inde i? Jeg var i den der nummer et eller andet. Prøv at vente, det går lige tilbage igen. Hvad fanden snakker du om? Vi går lige tilbage igen. Fordi vi igen. Jeg er inde i hop 3. Der var jeg også. Nå, Godt. men der var jeg ikke far. Jeg gik derind, fordi... Fordi jeg er inde i... Ja, okay, jeg stopper play. Hvor er du henne? Jeg Altså, jeg er i height 3. Jeg er inde i hop 3. Oh my god. Ja, oh my fucking god. Fuck. Jeg er i hop 2. Så kan jeg godt komme til hop 2. Ej. Okay, jeg kommer nu. Det var godt. Men jeg skal lige finde ud af det her. Så. Ja. Så er vi klar igen til endnu en gang af gæt, hvor vi gemmer os. Skal vi ikke stemme på nummer 1? Nej, vi tager sgu nummer 5. Så nummer 3. Jeg tog nummer 5. Og så skal vi så gemme os som blok. Jeg ved altså ikke, hvilken en det var. Okay, hotel igen. Den samme... Nej. Hvad? Bacon. Så er du beacon. Okay, jeg tager quartz block. Nej, jeg tager quartz. Quartz. Og jeg var død 2 gange. Dræbte en, og victories 1. Hvad så? Er du klar? Hvad? Er du klar? Nej, det er lige om lidt. Ej, Det er for nu. helvede, Martin. Jeg ved præcis, hvor jeg skal hen. Gør jeg ikke. Jeg går bare. Jeg prøver lige at finde den der swimmingpool. Ja, der var en swimmingpool et eller andet sted. Hvad? Så var der en, der tog min plads. Lad nu være, idiot. Nej, hvor klamt. Ej, godt, han gik. Den var godt. Hvor er du henne, Martin? Martin? Hvor er du henne? Jeg er... Fuck. Jeg er nede ved garagen. Okay. Jeg er inde på en af soveværelserne.
Jeg skal også lige have tjekket mit schema i morgen. Så Ja, det kan skal folk derude lige høre, hvad jeg skal i morgen. Nå, hvad skal du være i morgen? Det ved jeg ikke. Jeg skal til håndbold. Jeg skal ud og dykke motion. Det er Joshua. Pis, jeg blev dræbt! Hvor gemmer du dig henne? Er det sådan nu, jeg skal være bad? Nej. Hvorhen er du? Jeg er også dernede i garagen. Jeg er lige gået derned. Okay. Det her, det er så et sært spil, det er simpelthen så sjovt. Fuck, jeg døde, mand. Pis, jeg vil gerne have dræbt dig. Hej, Kaster. Jeg vil fandme gerne derud. Helvede. Okay, vi skal spille det her bagefter, så har jeg en god idé. Hvem er verden af hacker? Okay, nej. I only got you in my stories, and you know I'm telling right. I remember you when I'm awake at night. Når man kan se, hvor mange der har valgt hvad for en farve. You used to lead the way. Now I'm terrified to face it on my own. Ja. Okay, udenfor Martin. Kom, gå udenfor for fanden. Du ved ikke, hvor udenfor jeg er. Det er udenfor for fanden. Der er sådan en dør ude. Seriøst, skal du ikke finde den? Nej. Der er sådan nogle blade herude. En blade? Ja, der er sådan, vi skal lede efter. Der er mange blade. Okay, det er en quartzblok. Så vi kun lede efter en Det er meget quartzblok. svært. Vi skal finde en quartzblok. Vi har 2 minutter til. Hvad sagde du? Game over! Sådan, man! GG. Hvem dræbte den? Gjorde jeg det? Nej. Nej. Cheat! Wow! Vi prøver igen. Men jeg tror efterhånden, vi er ved at skal sige tak for denne gang. Ja. Så... Er den ikke lang, den her video nu? Hvad? Er den ikke lang, den her video? Jo, det tror jeg, den blev. Så vi snakkes ved alle sammen. Og vi ses på min blog og på min video. Og kan du sige farvel, Klæster? Farvel! Farvel! Hej hej.